Lige her har jeg en sæk fyldt med julegaver, og dem skal vi give ud til en masse forskellige personer lige her midt på gågaden i Vejle. Men først skal vi lige spole lidt tilbage i tiden. Her er alle gaverne, som vi skal have givet væk til folk på gågaden. Og som I kan se, er der alt lige fra juleskum til Lego. Men de skal selvfølgelig også gøre en lille ting for at få en julegave. Så jeg har lavet en liste, hvor der er 5 juleudfordringer, der kun bliver sværere og sværere for hver udfordring, der bliver klaret. Men lad os bare komme afsted og få givet en masse julegaver ud. Hej. Hej så. Har I måske lyst til at være med i en YouTube-video og også vinde en julegave? Ja, det vil vi gerne. Jeg kan lige forklare jer, hvordan I vinder den her julegave. Så lige om lidt, der får I en julegave af mig, og den skal I egentlig bare give væk til en anden person. Okay, Er I klar på det? Ja, det skal vi nok. Ja, det. Ikke til hinanden. Vi skal simpelthen bare give det til en anden person, det er det? Ja, det er det. Der er ikke mere i det. Der er ikke med i det, og så får I begge to en julegave. Okay, det er en aftale. Så I får den her. Ja. Nu glemmer jeg lige at sige det, men I får også kun 30 sekunder. Vi får 30 sekunder. Nu skal I lige se her. Se, nu begynder der at blive tomt her, det går ikke. Ja, vi venter. Okay, er I klar? Ja. Ja. Så siger vi 3, 2, 1. Ja. Først her. Vil I have en gave? En tidlig julegave. Det er bare en gave. Det er bare en gave til. Værsgo, og god jul. Ja. Super. Det klarede jeg da rigtig godt. Det var ganske. Hvad siger vi? 12 sekunder? 12 sekunder. Det er en rekord. Det er også det første. Det er det første. Fedt. Fedt. Får I altså lige en gave her. En gave til jer, hva'? Ja, fedt. Tak for det. Skal vi gætte på, hvad det er? Det er noget skumfidus. Juleskumfidus. Julemanden. Ja. Ej, jeg pakker den godt ind. Vil du have den her? Vil du have den? Og god jul. Nu bliver jeg over nødt til at give min væk. Det var i hvert fald dumt, hvis ikke det var. Fantastisk. Jamen tak for det. Tak for det. Det var altså den første udfordring, der var klaret af de 5. Og nu skal vi egentlig bare have fundet en mere person til den næste udfordring. Hej. Har I lyst til at være med på en YouTube-video og så vinde en gratis julegave? Ja, det kan vi. Hvad skal vi? Det går. I skal bare synge videre på en julesang. Julesang. Tror I kan det? Kender I nogle julesange? Kender du julesang, Liam? Nej. Men du ikke nogen julesange? Okay, klar. Så det vi gør, det er, at jeg synger noget, og så skal I egentlig bare fortsætte. Og så synger jeg noget igen, og så fortsætter I. Okay. Så. Last Christmas, I gave you my heart. At the very next day, you gave it away. This year, you saved me from tears. I give you the someone special. Ja, lige præcis. Det er super flot, super flot. Ved du hvad? Så får I altså en julegave her. Vil du gerne have en julegave? Ja. Skal du have en julegave? Sådan der. Mange tak. Har du lyst til at åbne den nu, eller vil du gemme den? Jeg gemte den. Du vil gemme den? Det er helt okay. Super. Tusind tak, fordi jeg var med. God jul. Ja, i lige måde. God jul. Det er seriøst så dejligt at give det til de små børn også. Nå, men nu skal vi videre til den tredje udfordring. Har I lyst til at være med på en YouTube-video og så vinde en julegave? Har I det? Okay, så skal jeg lige have fundet en lille udfordring til jer. Den her udfordring, det er, at lige om lidt så får I en håndfuld pebernødder, og så er der en timer på 30 sekunder, og så skal I egentlig bare få spist alle pebernødderne på 30 sekunder. Det kan du godt. Kan du det? Jo. Kan du gøre det? Jeg kan godt. Det kan også være, når jeg der tager den. Det bliver så mig. Okay, du tager den. Så kan du bare din her noget. Så hælder jeg lige her. Jeg tror på hende. Tror du på mig? Tror du, jeg kan spise det her på en halv minut? Den tror jeg ikke, jeg kan. Man skal bare tro på sig selv. Jeg tror på det. Det er jo juletid nu, Ja, men og der er jeg kan julemirakler, der sker. ja. Er du klar? Ja. Okay, så vi siger 3, 2, 1, go! Øj, okay, det går rigtig hurtigt det her. 8 sekunder inden. Ja, kom, vi må gerne hjem. I må gerne hjælpe. 23 sekunder. Så ind i munden med dem. 28 sekunder. Og, ved du hvad? Jeg tæller den der. Har du stadig noget i munden? Du tykker bare lige færdig. Men så har jeg altså en julegave. En julegave til dig, og en julegave til... Er det okay, at de får... Okay, super. Ved du hvad, det var så let. Det er slet. Nej, det kan jo ikke lide. Det er ikke slik. Er I sikre på, at det er så let? Det var endnu bedre. Det siger
mad. Det var ikke så ringe, hva'? Og det er Lego City. Jeg vil bare lige sige tusind tak, for at jeg gad være med. Det var så lidt. God jul. Ja, lige måde. God jul. Så som I kan se her, begyndte der altså at komme virkelig mange børn rundt omkring. Og jeg blev altså bare nødt til at sige det, som det var, fordi jeg havde altså ikke nok gaver til alle sammen. Så jeg spurgte bare, hvem der kom først, og det var altså dem her. Kan jeg lige få et navn her? Ida. Okay, hvad hedder du? Mads. Okay, hej Mads. Jeg er klar til at høre på jeres udfordring. Nu skal jeg se her. Jeg har nemlig taget nogle skumfiduser med. Hvor mange tror I kan have i munden af dem? 50? Jeg kan have 4. Jeg skal sige, hvis I kan have 5 i munden, så må I få en julegave. Okay, jeg kan godt have 5. Også mig. Også dig. Okay, super. Så må I bare gå i gang. Det var 1. Ikke tykke dem vel lige der, Mads. Prop dem i munden, Mads. Ja, du må også gerne begynde at gøre det. Var det 3? Det var 1 her. 1, 2, og her. 3, 4, 5. Sådan her. Var det 4 der? Prop dem ind i munden. Var det 5? Ja. Ej. Det er så flot til dig, Mads. Det er det, så her. Hvordan går det? Det vil være 4, hun er ikke så stor i munden. Ja. Det sagde jeg også. Skal vi se, om du var... Hvor mange har hun i lige nu? Nu har hun 4 i munden. Har hun 4 i munden? Det der, det er okay. Den er godtaget. Så, Det er godt i det. Bare spøg den ud. Ja, men så har jeg lige en gave til jer to. I har fået nogle skumfiduser, ja, men I får også din ekstra gave her. Nej, hvor er I heldige. Det med du vil med. Er det Mawam? Det er slik, ja. Øj, mega heldig. Jeg får store slik. Mads, se, jeg får store slik. Ej, har du også det, Mads? Nej. Se, Mads, jeg får store slik. Hvor er I heldige. Tak. Det var så lidt. Ved I hvad? I må have en god jul. Tak, og i Tak, lige fordi I måde. gad være med. Vi går så videre nu til den sidste udfordring, den 5. udfordring. Og det er altså den sværeste af dem alle, vil jeg lige sige. Men imens jeg var i gang med at finde en deltager til den sidste udfordring, kom der bare en mand i en gul trøje op til mig og tog en selfie med mig. Og det var virkelig random. Så det tænker jeg lige, I skulle se. Hvad er det? Hvad? Det var så det. Tak. Har du også et kort? Ja, det har jeg også. Skal vi blive kort? Ja, hvad laver I? Vi laver en YouTube-video. En YouTube-video. Super. Så bytter vi. Yep. Ja, du tilføjer mig på Facebook. Super. Yes. Jeg sælger skiferie, sommerferie, alt muligt. Okay. Super. Held og lykke med. Ja, lige måde. Det var rimelig random. Hej. Har I lyst til at være med i en YouTube-video, hvor det er, at I kan vinde en gratis julegave? Det kan vi godt. Vil du gerne? Okay. Så din udfordring, det bliver altså en julequiz. Og det kommer til at være sådan, at du får 3 spørgsmål. Ja. Jeg giver dig 3 svarmuligheder, altså fra A til B, C, D. Ja. Og du har også en livlinje, som der hedder Ring til en ven. Så er du klar på første spørgsmål? Ja. Hvad hedder musikgruppen bag sangen Last Christmas fra 1986? Er det A. Elvis, B. Wham, C. Rem, eller D. Michael Jackson? Det er Wham. Det er fuldstændig korrekt. Jeg er klar til et andet spørgsmål. Ja. Hvilken julekalender er blevet sendt på tv flest gange? Er det A. Perus Altiders Jul, B. Tinkas juleeventyr, eller C. The Julekalender, eller D. Juleønske? Det må være C, The Julekalender. Det er fuldstændig korrekt igen. Du mangler kun 1 for at få en gratis julegave. Yes. Klar på det? Ja. Hvornår er det Lucia-dag? Er det A. den 4. advent, B. den 1. advent, C. den 13. advent, 13. december, mener jeg. 13. Ja. D. den 3. december. Og jo, du har stadig en livlinje, hvis du er i tvivl. Jeg tænker umiddelbart, det er den 13. Ja, 13. december. Det er fuldstændig korrekt. Tillykke. Ja, tak. Du vinder altså en julegave. Ja. Så får du den her. Tusind tak. Jeg fik altså ikke fat i dit navn. Thomas. Thomas, Ja. tak for at være med. Ja, selvfølgelig. Har du lyst til at åbne den nu, eller skal Ja, du gemme den? det kan jeg sagt. Sådan. Så lige lidt godt til julehytten. Ja, det er præcis. Tusind tak for det. Ja, det var så lidt. Ja. God jul. God jul. Så vi har altså nogle gaver tilbage, og jeg tænker bare, at dem giver vi bare til nogle små børn, så de bliver lidt glade. Så ja, lad os komme i gang. Imens jeg lige giver de sidste gaver ud, vil jeg bare lige sige tusind tak, for du har set så langt i videoen. It's juleskum. Do you know what that is? Thanks. No problem. Merry Christmas. Thanks. Det var sådan noget. God jul. Lige måde. Og så vil jeg også bare lige sige én ting mere.
Glædelig jul.